en hammer. Er det nu? Inden han går bag det røde forhæng, så siger han, der starter noget musik lige om lidt. Og når det starter, så skal I klappe i takt. Wow. Og så starter der ikke noget musik. Så er det bare en metronom, der står. Jeg tror, det er bedre dans til den end til jeres forpulede klap. Jeg har allieret mig med Michael Olsen fra Vild Med Dans, som har lavet en koreografi til mig. Og så har vi dansetrænet. Nej. Jeg er så presset over den piercing i hans navle. Hvorfor har han gjort det? Man kan bare mærke ens mund. Den vil gerne smile, så man skal sådan prøve at holde den nede. Nej. Han har tisset lidt i bukserne, og jeg har lyst til sådan, er der andre, der ser det samme? Skal vi sige noget? Skal vi ikke? Man kan ikke kigge væk. Han i helvede også i turkise bokseshorts. Du skal have sorte bokseshorts, man ikke ser tisse på dem. Tobias' optræden er absurd sjov. Jeg ved ikke, det er hypnotiserende på sådan en skrækkelig måde. Det er ikke noget kønsshow. Altså, det er ikke hvor man, et show, hvor man tænker, nej, hvor er han et smukt menneske. Fuck, det er sjovt. Jeg kan se, Natasha, hun kæmper lidt lige nu. Sofie gør også. Fuck, det er sjovt. Tobias spiller offensivt. Jeg holdt vejret i et minut, tror jeg, for ikke at grine, og så vil jeg dø. Tobias, var det en del af showet, at der var lidt plet nede ved tissemanden? Ja. Det er fucking det er rigtig sjovt. Det er rigtig sjovt. Ja. Jeg tænkte, det er snot, hvor man er i tvivl om det er meningen. Er det snot eller tis? Det er glycerin. Ja. Det er glycerin. Så det tør ikke de næste 6 timer. Der var et smil. Og det betyder altså, at vi skal have givet det første gule kort. Ej, allerede.